først til bord i det blå hjørne. Tag godt imod Adis Saljevic! Og vi skal videre med Adis Saljevic fra Örebro Fight Team i Sverige. Og så vidt jeg husker, så er Aurelia super kendt i Sverige, men Örebro ligger op omkring nord for Stockholm eller deroppe af, så de har været på en lidt længere tur til Frederikssund. Der er faktisk langt til Stockholm. Der er små 6-7 timers kørsel, jeg har prøvet at køre turen en gang. Vi har altså som sagt Adis Saljevic her. Han kommer til bordet med tre kampe i bagagen, tre nederlag. Og det er nødvendigvis, fordi han er en dårlig kæmper. Han har tabt sin første kamp. Han har haft nogle hårde modstandere. Og da jeg snakkede med ham i går til indvejning, så lød han bestemt overbevist om, at han ville stoppe Erhan i aften i første eller anden runde. Så lad os se, om han kan stå sine ord ved magt. Ved hjørne. Her kommer Erhan Okuruglu! Så får vi altså danske Erhan Okuruglu i buret for CSA i København. Til aftens KB-event i minus 83,9 kiloklassen. Og Erhan kommer til buret med tre kampe. En sejr, to nederlag, og har altså tabt de sidste to. Så vi har altså to kæmpere i buret i aften, som skal gå efter deres første sejr i et stykke tid. Erhan Okuruglu. Hvad er han for en type? Jamen, jeg har ikke haft fornøjelse af at se Erhan kæmpe i hans brokampe. De har primært faktisk været i udlandet. Og det, jeg kender til ham, det er jo, at han er en dygtig all-around-kæmper. Og kommer både med noget god brydning og nogle gode hænder. Og det er som sagt det, jeg kan sige om i aften. Jeg har trænet med ham for 5-6 år siden, og der kan være sket meget på den tid, så det vil jeg ikke videre ind på, hvad jeg kan huske derfra. Men altså, man kan sige, at han som træner i CSA København, træner altså sammen med nogle dygtige drenge, blandt andet nogle dem, vi vil se til DM-finalerne i aften, så må ikke han er klar til den her brokamp. Introducerer først i det blå hjørne. Han har pro-rekord på ingen sejre, tre nederlag. Fra Örebro Fight Gym, Sverige, Adis Saljevic. Hans modsatte i det røde hjørne har pro-rekord på en sejre, to nederlag. Fra CSA.dk København, Danmark, Erhan Okuruglu. Døren er lukket til buret. Så er vi altså klar til anden program i aften. Mellem Erhan og Adis fra Sverige. Kæmper skal lige finde deres afstand, forsøger lidt med nogle jabs og nogle inside low kicks. Forsøg på level change og takedown her, Adis, som
så får grædet, bliver grædet, da han forsøger at give Erhan et knæ og bliver taget ned. Så er vi altså danske Erhan på top nu i en halfguard position. Nu skal vi altså huske nu, at det er professionel kamp, og det gør altså, at man på gulvet også må give albuer til sin modstand. Det må man som sådan også stående. Det er endnu en af de forskelle, der er fra amatør til pro, det er altså, at der er albuer til. At det er, han skal forsøge nu, det er at holde sig tung med hoften, og så få sat slag eller albuer på med sin højre arm. Og for Addis vedkommende, så skal han bruge sin venstre underhook, den arm, han har under, er hans armhule, og ligesom prøve at komme ud til den side, og så se, om han kan forvente positionen til at komme på toppen. Lige nu holder han primært bare en lukket kontrol ved at have låst hænderne på ryggen, og ligesom undgå, at er han mulig for at sætte sig op og slå, eller give de albuer, som han gjorde lige før. At Addis nu er på toppen, så er han pas på ryggen. Så han er altså ind i David Hulk, og nu sidder armen og hanen. Det gør altså måske, at vi har en hurtig finish. Er han for forsvaret? Han kommer ud af den igen, jo, for fjernet hænden over under hanen. Men er stadigvæk en lille smule vanskeligheder, da Addis fortsætter med den her rygkontrol. Nu kan han måske få hulet for at starte af. Det gør altså, at vi den har. Ja, han er på toppen. Der er lidt at lave pres. Spurgt ud. Nu bliver ved med at holde hofterne tungt ned over Addis. Så han ikke har mulighed for at vinde den her position og komme på toppen endnu en gang. Og når jeg siger spurgt ud, så er det simpelthen at skyde hoften baglæns, og det vil gøre sig tung. Sådan så man bryder det greb, han har om benet nu. Som man kan se nu, der lykkes det faktisk. Addis at få skabt en lille smule drive fremad. God slag her, er han på toppen. God albu der. Masser af ground pound. Den ramte ham, ser ud som om. Og igen her. Fortsæt med at have tunge hofter og lidt tungt på Addis på gulvet. Der er små godt og vel 1 minut og 40 sekunder tilbage i første runde. Så den store forskel, vi har nu over de kampe, I har set tidligere i aften, det er jo altså, at det er 5 minutters omgang, og det gør, at det tager altså noget længere tid at køre hjem, men er han holder altså en god topkontrol og får en masse ground and pound. Og nu skal Addis altså til at forsvare det her, hvis ikke kampleder Mikkel Birk skal ind og tage en beslutning om at stoppe det her. Hvis han ikke svarer igen med slagene lige om lidt, så bliver den her kamp altså stoppet. Og den stopper her. Det er reglerne. Hvis ikke du forsvarer dig med den fornødende kraft, så træder dommerne altså ind og stopper kampen. Og det må man ikke sige, at Addis gjorde i det her tilfælde. Så sejr på TKO. Første runde med lidt og godt og vel 1 minut tilbage til Erhan Okorugle. Og udtalelsen efter navn korrekt. Håber jeg har gjort. Det er jo rent sættet. Altså, man skal jo forsvare sig. Man skal være der, ikke? Det skal man. Og vi skal selvfølgelig også lige have gjort det officielt. Saljevic og blive stoppet. Mine damer og herrer, vi skal ud og råbe vinderen af kampen.
vinder via TKO Ahad Okoroglu. Ahad, tillykke med sejren. Det var en kort proces. Vi snakkede kort i går til indvandringen om, at du havde en gameplan for kampen i aften. Var det den, du fik vist her, Bud? Det var lige præcis det. Jeg trænede hårdt på det. Med mine coaches, de har været sammen med mig hele vejen igennem og hjulpet mig med det hele. Så det gik meget godt, og jeg er taknemmelig for det. Det var rigtig godt at kæmpe i Danmark igen foran min home crowd. Jeg håber, I kunne lide det. Ja, en stor tillykke med sejren, og dejligt at se dig på dansk grund til en dansk sejr. Og nu er du tilbage på sejrskampen. Kommer vi til at se dig til næste år endnu en gang? Ja, helt sikkert. Jeg træner videre og kæmper videre. Ja. Mine damer og herrer, vi sejrer i aften på TKO.